Okay, først vil vi starte med at fortælle lidt generelt om lys. Når man taler om lys, taler man om den del af det elektromagnetiske spektrum, som man kan se med det menneskelige øje. Det kan dog også betegnes som hele det elektromagnetiske spektrum, selv det, som vi ikke kan se. Ja. Lys er på en og samme tid både en bølge og en partikel. Det hedder en foton. En foton er den elementarpartikel, der er ansvarlig for al elektromagnetisk stråling. Fotonen adskiller sig fra andre elementarpartikler ved, at den ikke besidder nogen hvilemasse. I vakuum bevæger den sig med lysets hastighed. Ja, og bølger har 3 egenskaber. De kan interferere, og det er, når 2 bølger de mødes. Der findes både konstruktiv og destruktiv interferens, og konstruktiv interferens er, når 2 bølger forstærker hinanden, og destruktiv er, når de så svækker hinanden. Og interferens er så vist her. Bølger de kan også reflekteres, det vil sige, når de rammer en overflade, vil det blive skudt tilbage i rummet, noget af det vil blive skudt tilbage, mens resten absorberes af overfladen. Hvis intet absorberes og alt reflekteres, er det total refleksion, og det er så en albedo på 0. Albedo er således et udtryk for lysreflektion på en overflade, og albedoen måles på en skala fra 0 til 1, eller fra 0% til 100%. Bølger kan også godt gå om hjørner, og det kaldes for diffraktion, og det vil sige, at selvom bølgerne kommer fra en snæver åbning, så vil de stadig kunne sprede sig ud i et helt rum. Ja. Lys kan opdeles efter frekvens i et elektromagnetisk spektrum, det er her i farver. En lille del af dette spektrum er det synlige lys, det er den her lille del, som der så får startet ud her. Og det her bølgelængde mellem 380 nanometer og 750 nanometer. Elektromagnetiske bølger med bølgelængder på under 380 nanometer, det vil sige til venstre for det synlige spektrum, det er UV-bølger, eller UV-lys, og det opdeles typisk i UVA. Det opdeles rigtig, rigtig mange ting, men de 3 sådan mest populære, de 3 oftest, tre af dem, det er i hvert fald UVA, UVB og UVC-lys. Og stort set alt UVB-lys og alt UVC-lys bliver reflekteret på overfladen, eller sådan, i jordens atmosfære, er blandt andet ozonen der, og også en del af det af vandmolekylerne, mens noget UVB og alt UVA-stråling stort set når ned til jorden, og det er det, vi f.eks. er solskoldet af. Ultraviolet stråling, som har bølgelængder mindre end UVC-stråling, er synlig for mange fugle og insekter, eller for i hvert fald nogen. Og gammastråling, det er også ultraviolet lys. Siden lysets energi afhænger af frekvensen i sammenhængen fotonens energi beregnet til Plancks konstant gange frekvensen, så er højfrekvenslys meget energirigt. Man kan udnytte den energi, lyset indeholder, ved hjælp af f.eks. solceller på hustage og marker. Og Plancks konstant er 6,626 gange 10 minus 34 joule gange sekund. Ja. Og helt frem til 1600-tallet var opfattelsen af lysets hastighed var uendelig, men det har vi dog fået en anden opfattelse af siden. Lysets hastighed er nemlig 3,00 gange 10 minus 8 meter i sekundet, som er den største hastighed, noget legeme eller nogen partikel kan opnå. Det er så hurtigt, at øjet slet kan nå at sådan, opfange det, så vi kan ikke se lyset udbrede sig. Men siden lysets hastighed afhænger af stoffets temperatur, kan man så sænke lysets hastighed så meget, at man kan gå ved siden af lys, som det så udbreder sig i et rum. Ja. Wien-forskydningslov beskriver sammenhængen mellem bølgelængden og temperaturen, og intensiteten er størst ved en bølgelængde, der kaldes bølgelængde max, lambda max. Ved en stigning i temperatur medfører en forskydning mod mindre bølgelængder. Sammenhængen er derfor lambda max, eller max bølgelængde, bliver beregnet ved 2,90 gange 10 minus 3 meter gange Kelvin over konstant. Meter gange en konstant over temperaturen, og temperaturen er målt i Kelvin. Herfra kan vi bestemme solens farve, alene ud fra solens overfladestemperatur, og det er fotosfærens, og et eksempel på det. Ja, altså så sætter man, vi kender nemlig solens temperatur, så sætter vi det ind i ligningen, og derudfra kan vi så, finder vi så ud af, at max bølgelængden er 486 nanometer. Og hvis man sætter det ind i eller aflæser det på et spektrum, er det sådan en violet-blå farve, mens vi kan jo se solen som sådan en gul-rød en. Så det viser, at
Wiens forskydningslov kun gælder sådan tilnærmelsesvis. Og det er sådan der, og det er sådan blå. Ja, præcis. Men alligevel beskriver loven, at det er synligt lys, som udsendes fra solen. Ja. Mange tak for den meget lyse ord, Milkær. Det var det, vi havde om lys.